Lad os se hvad det kan. Men han har aldrig smagt en skid. Er der mere mad? I kender husom på hans mellemrum. Men prøv nu lige at se, for Nelly fjerner det med sprit, når de har fri. I tror, I ved hvad der sker, når kameraet slukkes, men der er så meget mere. Og Jax, han har en hemmelighed. Han hedder faktisk Jacob. Det tror jeg alle ved. Der er så meget I ikke har set. Han vil sige det til dig. Giv ham nu en chance, han vil sige det til dig. Der er så meget I ikke forstår. Kom nu alle sammen, lad mig se jeres tænder. I tror han har kostymer, når han filmer POV, men han har 20 mennesker i sin kælder, kan I se. Lukas har en G-streng, og han giver den gas. Og når det så bliver aften, spiller jeg lidt lækkert jazz. 1, 2, 3, 4. I tror, I ved hvad der sker, når kameraet slukkes, men der er så meget mere. Kom nu, vil I være med? Hvis vi får en 100-lap, så gør vi det med glæde. Man vil gerne sige, hold kæft, når det er en mulighed. Der er så meget, I ikke har set. Han vil sige det til dig. Giv ham nu en chance, han vil sige det til dig. Der er så meget, I ikke forstår. Kom nu alle sammen, lad mig se jeres ender. Rebecca, hun har fri. Hun har lige lavet en video Vi overraske vi. med en kæmpe Kinder Bueno. Åbner døren op. Computeren lukker i. Victor, hvem er det? Det er Johnny G. Hej Rebecca. Hey. Kan du finde Victor igen? Der er så meget, I ikke har set. Han vil sige det til dig. Jeg siger det sidste gang, han vil sige det til dig.